Velkommen til dagens episode af The Blog. Jeg kan simpelthen se på min frisyre, at efter jeg er blevet klippet, nu ligner jeg mest af alt en kriminel polsk mand. Det er bare hashtag høje hårgrænser. Fuck my life. Okay, Anders. Det ser mørkt ud i din lejlighed. Har du ikke filmet noget i dag? Jeg har ikke fået filmet en skid i dag. Og grunden er simpel. Nina og jeg, vi har været så wrecked efter den fest, vi var til i går aftes. At jeg mere eller mindre har kastet op hele natten. Og Nina, hun ligger på sengen. Og først her kl. 11 om aftenen, der har vi fået os taget sammen til at rent faktisk få noget at spise. Og få et bad, og sådan lige blive vasket, efter at man bare har stødt i bund. Om til den der fest, der er fuldstændig sindssygt. Det ender ikke på, at det der stod i min kalender i dag, som jeg skulle have været ude at lave, det må jeg forsøge at lave her fra sofaen, mens jeg klemmer en clementin. Ej for helvede, mand. Fartjok. Hashtag fartjok. Ej for helvede. Jeg har ikke altid styr på, hvad det er, jeg laver i mit liv. Som I jo nok efterhånden har fundet ud af. Men i den kommende uge, der vil jeg udfordre mig selv. Jeg vil prøve nogle nye ting af, som jeg ikke har prøvet før. Og jeg vil prøve at sætte mig selv i nogle situationer, som kan udfordre mig både sådan mentalt, men også fysisk. Hvorfor bliver jeg ved med at spise, man er lige sur? Og en af udfordringerne i næste uge, det er, at jeg er blevet inviteret ud og vinterbade sammen med min gode kammerat Lasse. Og det er jeg ret spændt på, for jeg læser på nettet, og jeg har hørt podcasts om alle mulige, både businessfolk, skuespillere og alle mulige folk, som bruger vinterbadning som en del af deres daglige sådan rutine til at komme i gang og få gang i kroppen og alt sådan noget. Så det er en ting, jeg skal i den kommende uge, som jeg er ret spændt på. En anden ting er, at jeg skal ned til en af de mest legendariske kaffepersoner her i Aarhus, der nogensinde har været her. Han hedder Thomas Sigfred. Jeg skal ned og se hans risteri. Det skal jeg faktisk i morgen. Og det er jeg bare mega spændt på. Jeg har aldrig set et kafferisteri før. Og han har fået de fedeste lokaler ned på havnen. Så det skal jeg ned og tjekke ud i morgen. Og jeg er så mega stoked over det. Jeg tror også, jeg skal fotografere. Det kan også være, at han gad at komme på podcasten og nørde kaffe. Fuck, det kunne også være fedt. Der sker nye ting hele tiden. Det kan jeg sgu godt lide. En af de andre ting, jeg skal i den her uge, som jeg glæder mig rigtig meget til, det er, at jeg skal ned og besøge Stræde. Og Stræde, han er jo flyttet fra storbyen ud på en lille bitte ø, der hedder Ærø, som ligger i det sydfynske øhav. Og der bor han sammen med sin kæreste. Stræde, han er folkeskolelærer. Han blev færdig i sommer. Og hans kæreste arbejder i en café, som sådan noget manager-ting. Så jeg skal ned og besøge ham. Vi skal ud og hike. Vi skal ud og bare opleve øen og flyve med drone. For helvede, vi skal ud og flyve med drone. Det bliver så fucking legendary. Og så skal vi have god mad og chill og drikke bajer. Og Stræde, han skal vise mig rundt. Og det elsker jeg, det her. At se mine venner, der kraftedme bare gør awesome ting med deres liv. Jeg er så stolt af mine venner, det er helt vildt. Og noget helt sjette, det er, at den her uge, den står på redigering. Jeg går i gang med de første redigeringsopgaver, der er på den her dokumentar, som jeg var nede og filme i Nepal. Der er ikke deadline på dokumentaren før til januar, men jeg tænker, at det er en god idé at få en rigtig, rigtig god start, fordi at opgaven, den er så omfattende, som den er. Og der er ført noget, I skal glæde jer til. Fuck, er der galt med, hun lægger den her væk? Inden jeg lukker for i dag, så vil jeg godt give jer en udfordring. Og prøve det samme som mig. I den her uge, gør noget nyt. Prøv noget nyt. Om det er at begynde at skrive din huskeliste ned, så du rent faktisk husker at få lavet det, du skal. Eller om det er at starte til en ny sport, eller hvad fanden ved jeg. Prøv at gøre noget nyt. Jeg skal ud og vinterbade. Jeg skal ned og se et risteri. Jeg skal ned og besøge min kammerat Stræde. Og jeg skal til at edit den første store dokumentar, jeg nogensinde har lavet. Hvad skal du lave? Vi ses i morgen.
This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause